Hej venner, det er Happy her. I dag sidder vi her, og så skal jeg vise jer, hvordan man får sådan det der kort sådan her ved hjørnet, hvor man så kan trykke, og så er der nogle beskeder eller sådan noget. Oh my god. I hvert fald så får man ja, det man gør. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg skulle til at sige. I trykker min kanal. Eller my channel, eller om det er på engelsk eller dansk, eller hvad det er. Og gå lige ind og se den her, hvis I ikke allerede har gjort det. Så trykker I videoadministrator. Og så er han. Okay. Vi tager bare min World of Tanks video. Ja. I vælger bare en eller anden video. Så trykker I på det her kort. Jeg kan også lige vise jer sådan, hvordan der kommer billeder op. Sådan til sidst. Til andre videoer og ja, din egen kanal. Men jeg trykker i hvert fald her på kort. Som der står der. Så trykker I tilføj kort. Ja. Og så tager vi bare... Ja, stop det der. Altså afstemning. I kan bare vælge et eller andet. Og hvis det er kanal, så skal I lige lægge et link ind. Så ja. Afstemning, der siger jeg bare... Skal jeg leve mere? World... What? World. World of Tanks. Yeah. Nej. Okay. Så bare opret kort. Og så trykker I egentlig bare alle ændringer bliver gemt. Okay. Afsluttende skærm. Så går jeg bare lige her, hvor jeg afsluttende skærmbilleder og... Ja, whatever. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har lavet det. Ja, det har jeg. Men trykker jeg i hvert fald bare tilføje element. Så skal I bare vælge her, så bare på ja, en anden kanal. Og så bare IQ Møller. En sej fyr. Oh. Hvad? Ja, men i hvert fald, I skriver bare navnet ind, og så kan I placere det sådan rundt om. Ja. Og det var i hvert fald det var i hvert fald den her video. Tusind tak for det, du gad at se med. Vi ses i næste video. Hej hej.